Klokken er 8 om morgenen. Det er onsdag den 1. november. 1. november. Og jeg sidder og prøver at indstille mig mentalt på det, jeg lige er gået ind til. Nemlig et 3-måneders forløb med Alex fra Fællesskov Fitness. Morgen, jeg er lige stået op. Jeg kan ikke lige overskue dagen. Jeg skal mødes med Alex i aften og have min første træning og blive introduceret for mit træningsprogram mave, ryg, skulder, bryst og ben. Og jeg glæder mig rigtig meget, og det bliver super hårdt. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg har lidt for meget på sidebenene. Og det er der nok nogen, der ikke vil sige. Men jeg tror, at verden, som den er lige nu på de sociale medier, at man bliver lukket til det, man gerne vil have. Og det er lige meget, om det er lækker kage, man gerne vil lave, eller om det er den her super flotte Instagram body og booty for den sags skyld. Og jeg tror, at jeg på en eller anden måde har kunne lave en konkurrence med mig selv om, kan jeg det her? Kan jeg fuldføre og få en krop, jeg selv kan lide? Kan jeg gøre, så jeg er tilfreds med mig selv, når jeg ikke er tøj? Og det er der nok mange, der vil stille sig selv spørgsmål om. Hvorfor kan man ikke det, selvom man ikke træner? Og det kan man også godt. Jeg tror bare, at min verden ligger sådan, at jeg altid elsker træning, og jeg har været meget trænet førhen. Så fordi jeg elsker at sætte mål for mig selv, og jeg har manglet noget i min tid, hvor jeg ligesom kunne værdsætte, at jeg har nået målet. Nu tager jeg det, som det kommer, og jeg skal ud og handle lidt senere, og jeg skal købe en vægt, og jeg skal købe en blender. Og det hele bliver super, super fedt, og I skal følge med derude. Hvad med I kommer med ned til træning, så kan I også lidt med Alex. Vi ses. Hej og velkommen til dagens video, som jeg jo plejer at sige inde på Fællesskov Fitness. Jeg ved ikke, om du er bekendt med det, men det er det, jeg laver til daglig, hvor det er, at jeg laver en masse videoer, hjælper en masse danskere, ligesom Julie, som jeg skal hjælpe med nu med et kost- og træningsforløb. Og det, der er ideen med selve det Julie, hun skal udenfor her nu, som jeg også kommer til at se i den video, som jeg måske har set med på frem til nu, er, hvordan Julie kommer til at spise, hvordan hendes træning kommer til at være, lidt omkring hendes tanker, og lidt omkring, hvordan hele den her proces kommer til at være struktureret. I kan tage at følge med på det, hvis I vil have en lille indsigt i, hvad det vil sige at være på en proces hos mig, og hvordan det er at være i den anden side af selve den her situation. Og ikke bare være ham hyldesprederen, der sidder og står her på kamera og siger, at alt bare er fedt og nemt, men at man får den direkte og hårdt, så at sige, fra en person, der faktisk bare er igennem det, og er helt ny det her, som både skal lære at træne, lære at spise, og forståelsen for, hvad tingene egentlig er, og hvordan det skal kombineres sammen. Jeg tror, det var alt, jeg havde lige at sige til det her lille indslag her. Ha' en rigtig god dag, og se med.